sidste år, der kom den største kampagne af dem alle sammen, nemlig Teslas store prisnedsættelse. Den definerede simpelthen, hvad skal en elbil koste i 2023. Den satte alle konkurrenterne under pres, og de har nu brugt et helt år på ligesom at kæmpe tilbage igen, så de også fremstår attraktive og i mange tilfælde er bedre tilbud end at gå ud og købe en Tesla. Prisen på Tesla Model Y især satte også pres på de lidt mindre biler, dem der kaldes golfklassen eller mellemklassen. Og der er to eksempler af dem, der står bag ved mig sidste år, der havde et rigtig, rigtig hårdt år i 2023. Og derfor så har både Renault, Folkevogn, men også alle deres konkurrenter valgt at sætte priserne ned, så du nu kan få en mellemklassebil med rigtig fornuftig udstyr til omkring 300.000 kroner. Så det skal vi se nærmere på nu. Renault er nok dem, der er gået mest radikalt til værks. De har valgt at sige, hvor de før kostede 360.000 kroner for deres billigste model, så kan du nu få en model fra 280.000 kroner. Vi har valgt at tage udgangspunkt i den variant, der hedder Techno, som står her. Der får du faktisk adaptiv fartpilot. Det var også ekstra udstyr, før de satte priserne ned. Og du får generelt set en rigtig interessant pakke, og prisen er lige på nærmest 300.000 kroner. Over i det andet ringhjørn, der finder vi Volkswagen ID3. Den er tidligere blevet kåret som årets bil i Danmark, og den blev faceliftet i 2023. Dengang der satte din pris, der hed 320.000, men den er nu også sat ned til 300.000 kroner. Det er dog for en basismodel, hvor det er, at du ikke har sædevarme, du har ikke ratvarme, du har heller ikke deres udvidede navigationsanlæg, LED-forlygter med adaptiv styring. Så hvis man godt kunne tænke sig noget af det udstyr, så kan man for kun 10.000 kroner ekstra vælge den her ID3 Style, som vi har valgt at tage udgangspunkt i den her dueltest, hvor det er, vi sammenligner Renault Megane med Volkswagen ID3. Hvis man tænker, at en Renault Megane, det er sådan en fransk flyder, hvor det hele det stille og roligt bevæger sig derudad i bølger, så kan man godt tro om igen. For den her model, den kører på 20 tommer fælge, og den har faktisk en rimelig fast affjedring. Det er ikke sådan, den er ubehagelig. Den kører faktisk rigtig fedt, men det er heller ikke den der franske flyder, som nogen godt kan lide. De 20 tommer fælge betyder også, at når du drejer på rattet, så sker der noget med det samme, og bilen den skifter retning. Så den føles faktisk lidt sporty også, og i hvert fald mere sporty end Folkevognen. En af de ting, der er lidt irriterende med Renault, det er, at den har en utrolig mørk kabine. Og det er ikke bare fordi det hele er sort, det er også fordi, at vinduerne er meget små, og det betyder, at når du ligger og kører rundt i trafikken, så er det faktisk svært at få et godt overblik. Det kan være cyklister eller andre biler, og især sådan nogle ting som bagspejlet, er næsten umuligt at se noget ud. Og hvis der sidder nogen på bagsædet, så kan du glemme det. Så skal man vælge den option, hvor det er, at man køber et eksternt bagspejl, hvor det er, du kan se biler bagved dig. Rækkevidden er selvfølgelig altid interessant, når vi taler elbiler. Og her der kørte vi 330 km på en god sommerdag med vores Renault. Vi har en omregningsfaktor, som du siger, ved 20 grader, hvor langt kan man køre. Og dermed har den en lidt længere rækkevidde, end det du finder over i folkevognen. Men det er ikke kæmpe stor forskel. Og det er også meget naturligt, fordi batteriet i den her bil det faktisk er en lille smule større. Ladehastigheden, der lover Renault en del, men leverer det samme som folkevogn. Du får ca. 130 km ekstra motorvejskørsel ved at lade i 15 minutter. Der er jo adaptiv fartpilot her i Renault, og det fungerer faktisk ok. Styreassistenten er sådan, ikke sådan voldsomt god, men det er ret nemt at lige at slå fra. Der er en knap herovre i venstre side. Men en ting, der lige bliver nødt til at blive nævnt, det er, at bilen aflæser også fartskilte. Det gør begge biler faktisk. Og i det her tilfælde, der er det sådan, at det ofte er, at man ikke får den rigtige fartangivelse her i Renaulten, fordi den ikke rigtig kan læse skilte, hvor det er, fartgrænsen bliver ophævet. Og i hvert fald på de stræk, hvor vi lå og kørte vores dueltest, der var det sådan, at Folkevognen ofte havde ret, og Renaulten desværre lidt ofte tog fejl. Så derfor så får du ikke den hjælp, som du gerne søger, når det er, du ligesom får markeret, hvad fartgrænsen er lige præcis der, hvor du kører nu. Herovre i ID3, der kan man godt mærke, at der er lidt mere lys i kabinen generelt set. Ruderne er større, og i det hele taget der er lidt mere luftigt i kabinen omkring føreren, ligesom der også er det om på bagsædet. Der er nogle rigtig gode assistenssystemer, både den adaptive fartpilot og lidt styrehjælp, som faktisk fungerer rigtig godt. Og i det hele taget er det faktisk en rigtig behagelig bil at køre langt i. Der er god komfort, der er et pænt støjniveau også, og det er en ret nem bil at køre. I modsætning til Megane, som vi kørte i før, der er det sådan, at her i Folkevognen, der kan du faktisk dreje helt vildt skarpt, fordi den er bagstrukken.
Men selvom den er bagstukken, så er det ikke fordi, den er sådan specielt sporty at køre i. Den er faktisk en lille smule kedelig eller forudsigelig. Den er så meget folkevognsk i den måde, den ligesom opfører sig på ude på vejene. En lille detalje, men også noget, der fungerer ret fedt, når man kører på langtur, det er, at man lige kan justere en lille smule på ryglænshældningen. Bare lige dreje en lille smule, hvor du har et håndtag i Renault, hvor det er, at du ligesom vipper lidt for meget i din sædeposition på ryglænet. Og det gør, at i Renault kan du ikke rigtig justere din sædestilling, hvorimod her i folkevognen, der kan du bare lige sige lidt mere støtte i ryggen, så fungerer det bare. Rækkevidden har vi om sommeren målt til 310 km. Det er fornuftigt i forhold til batteristørrelsen på bilen, og når du er ladet i et kvarter, så kan du køre ca. 130 km ekstra. Det er det samme, som det også er over i Renault'en, og men rækkevidden er en anelse kortere. Det er nok ikke noget, der vil gøre den store forskel for de fleste. Hvor lynladningen den foregår med op til 120 kW, så er det i realiteten et lidt lavere tal, man møder, når man er derude. Det vil være sådan lige underkanten af 100 kW i gennemsnit over et kvarter. Og så når du kommer hjem, så kan du lade med 11 kW, og det vil sige, at du kan lade bilen helt op på lige omkring 6 timer. Herop omkring førerpladsen, så er det faktisk meget fedt, at der lige er sådan en lille vippekontakt mellem drive og B for lidt ekstra batteriopsamling. Det vil sige, at du får lidt mere rekuperation, og bilen bremser lidt mere, når du slipper speederen. Så når du kører ind i byen, så kan du sætte den B for by, kan man kalde det. Og når du så er ude og køre på motorvejen eller på landevejen, så er du over i D i stedet for, hvor det er lidt mere behageligt. Og så synes jeg, at instrumenterne de faktisk fungerer vildt godt. Altså det er utroligt nemt at se præcis, hvor hurtigt man kører. Og du har også mulighed for ligesom at ændre en lille smule i visningen, så du kan få nogle data frem i stedet for, eller også få dine køreassistenter frem op lige foran dig. En af de ting, man virkelig lægger mærke til, når man kører i det træ, det er, at man sidder bare helt vildt godt i sæderne. Det er simpelthen nemmere at finde sig et godt sted at sidde, fordi at sæderne sidder lidt højere op i karosseriet, end de gør over i Renault'en. Derudover så kan man også godt mærke, at Folkevognen har gjort ret meget for at løfte kvalitetsfornemmelsen i kabinen. Så skal man sige, i forhold til før faceliftet, hvor den var sådan lidt por i materialerne, så er den blevet noget lækre, og men heller ikke her er den helt på niveau med det, vi kommer til at se over i Renault'en lige om lidt. Der er ret god plads herinde til at frelægge ting, som kopholderne er gode, der er nogle smarte pladser til mobiltelefoner, og i det hele taget fungerer bilen ret godt, sådan rent praktisk i hverdagen. Det, som er det helt store samtaleområde, hvad angår elbiler, udover rækkevidde og opladning, det er sådan ting som infotainmentsystemer og softwareopdateringer. Og der har Folkevognen jo virkelig måtte kæmpe med noget med ID3. De første modeller de havde kæmpe store udfordringer med deres software, og de er stadig ikke helt kommet derhen, hvor det er, at softwareopdateringen de ruller derudad, ligesom man kender det fra for eksempel Tesla. Men skærmen i den her version er blevet opdateret markant og er hurtigere til at reagere på tryk. Og i det hele taget er der rigtig mange ting, som du rent faktisk kan programmere, når du går ind i bilen. Det kunne for eksempel være, at du siger, jeg vil godt bestemme, hvordan det er, at bilen den skal reagere i forhold til sådan nogle ting som centrallås. Så er der en masse indstillingsmuligheder, du har mulighed for at gå ind og justere på. Så det er, at du personaliserer bilen, så den bliver lige præcis den bil, du godt kunne tænke dig at køre i til hverdag. Det er virkelig et plus ved den her bil. En ting, som der ikke fungerer sådan fantastisk fedt, det er, når man aktiverer bakkameraet. Fordi i forhold til de bedste biler i klassen, så er kvaliteten en lille smule ulden. Der er nogle fine styrevinkler og sådan nogle ting på, men selve opløsningen på kameraet, det er faktisk ikke helt top-notch på niveau. Det, som gør Renault smart på skærmsiden, det er Google Automotive System. Det vil sige, at du har Google integreret i bilens styresystem, og det vil sige, at du finder Maps-funktionen integreret, og når du søger efter en adresse, så kan du se, hvor mange procent strøm er der tilbage på bilen, når du kommer frem. Det vil også sige, at den er integreret med dine søgninger på din mobiltelefon eller på din computer, så hvis du har søgt på din profil på en anden device, så dukker det søgeresultat også op ude i bilen, og du kan komme derhen, hvor du ønsker at være. En smart ting, Renault også har valgt, det er ligesom at holde fast op i toppen på, at man kan skifte rundt mellem forskellige funktionaliteter i bilen. Det vil sige, at du altid har navigationen direkte tilgængelig. Du har altid Apple CarPlay direkte tilgængelig. Det er det ikke over i folkevognen. Og CarPlay og Android Auto er i øvrigt også trådløst, så det vil sige, at hvis du ønsker at bruge dem,
som din måde til at navigere eller bruge podcast, for eksempel frigir, så kan du gøre det uden problemer i begge biler. Selve kabinen, den er super lækkert lavet. Der er nogle lækre materialer. Vi har noget Alcantara herover, vi har stof herover. Og generelt set, så føles bilen meget lækker. Men man sidder ikke specielt godt i sæderne. Man sidder også med lidt dårlig udsyn. Hvis man er høj, så kommer bagspejlet i vejen for ens udsyn, når man ligger og kører. Og det er også sådan, at vognbunden er lidt højt op, så det er lidt svært at få ordentlig støtte på lårene for eksempel. Ellers så er det en ret lækker bil, hvor det er, at det største irritationsmoment, det er, at de har valgt at putte tre arme her på højre side af rattet. Den øverste, det er gearvælgeren. Den bruger man selvfølgelig, når man kører. Men nogle gange, så hvis det er, du ligesom har hånden lidt for langt ud til højre, og ikke rigtig kigger efter gearvælgeren, fordi det er jo ikke meningen, at man skal kigge efter den, så får du fat i vinduesviskerne i stedet for. Og der får man altså ikke sat den i bakgear, så meget kan jeg sige. Hernede, der kan du få fat på knapperne til at skrue op og ned for lyden, eller skifte sangen på din Apple CarPlay eller radiokanal, hvis det var det, du har lyst til at skifte. Og sådan har det altid været med Renault. Så dem, der har været i Renaults univers, for dem er det genialt. For andre, der kræver det en lille smule tilvænning, men om ikke andet, er lige præcis den arm ret nem at få fat på. Rettet som helhed og designet på instrumenterne og sådan nogle ting, er umiddelbart meget pænt at se på, men de her lidt glatte knapper og sådan nogle ting, jeg synes, det fungerer lidt bedre over i Folkevognen. I hvert fald i forhold til den måde, jeg ønsker at betjene bilen på. Ja, velkommen i mørket om på bagsiden af en Renault Megane. Det er virkelig et sort sted at være, og man føler sig også en lille smule indklemt. Der er faktisk egentlig sådan en rimelig ok knæplads her, men man sidder rigtig meget på ballen heromme bagved. Gulvet er tæt på, der er ikke rigtig så god plads under forsædet, og det er ikke sådan rigtig det sted, hvor det er, man siger, at det er en drømmefamiliebil. Der mangler lidt luft heromme, der mangler i den grad også noget lys. Det eneste lille lyspunkt, der så trods alt er her, det er de her friskluftdyser, som giver lidt til bagsæden. Ikke bare varme, men også bare for at få noget frisk luft på de lange ture. Herover i Folkevognen, der er der meget mere plads, end det vi så over i Renaulten. Både her på knæene, der er også lidt mere plads rundt omkring kroppen, og ikke mindst så er der markant mere lys, som gør det meget mere behageligt at sidde heromme. Sæderne, de støtter meget bedre. Man får mere lårstøtte, og det er ligesom om, at man føler sig sådan godt siddende, også på længere ture herover i Folkevognens ID3. Det eneste minus, der rigtig er, det er, at der ikke er nogen friskluftlyser hernede omkring midterkonsollen eller ude i siderne. Det skal man op på en ID4 for at få med i deres univers. Her er det lidt nemt at se det, vi talte om tidligere med det dårlige udsyn, for når du ligesom løfter op i den her lille bitte vinduesvisker bag til og lægger mærke til, hvor lille bagruden er, så forstår man lidt bedre, hvorfor det er, at det er så mørkt inde i kabinen på Renaulten, og ikke mindst også, hvorfor udsynet også er så dårligt. For at komme ind, skal man trykke på en lille halvhemmelig knap og trække i et lille halvskjult håndtag, og så kommer man ind i endnu et skal man sige, sort helvede, men også et sted, hvor der er 440 liters bagagerum. Det er faktisk rigtig stort. Det største minus det er, at der ligesom er en indre læssekant på den her størrelse. Og det vil sige, hvis du er typen, der hele tiden skal ud og hente en kasse sodavand eller nogle andre tunge ting, så er der altså rigtig dybt ned for at få ting ind og ud. Og der er ikke nogen sådan ekstra bagagerumsbund, som der ligesom er variabel i højden, så du ligesom kan vælge nogle gange at bare have bagagen liggende øverst, og så nogle gange lægge det ned i bunden. Ekstra minus, når det er, at der ikke er nogen steder at lægge ladekablen i den her bil. Til gengæld, så kan du trække 900 kilo, hvis du sætter en krog på bilen, og det er et klart plus, for det finder man nemlig ikke over på folkevognen. Hernede finder man meget elegant gemt et lille anhængertræk, eller muligheden for et anhængertræk. Det koster 5.500 kroner at få sat det på, men det kan reelt kun bruges til en cykelholder. Og man må ikke rigtig bruge det til at trække noget, så reelt må man have 0 kilo bagved på sådan en ID3. Hvis man åbner i det næste trin her, så får man 385 liter. Og som du kan se her, så er der en bagagerumsbund, som er lige herude for. Og det er sådan, at der er variabel bagagerumsbund i den, i modsætning til over i Renault. Den kan du tage ud, hvis du ikke ønsker at have den med. Og så har du i alt 385 liter. Det er lidt mere, end der er i en Golf, sjovt nok, fordi det er lige præcis det mål, som Folkevognen gerne vil slå med i ID3, at den ligesom er større end Golfen. Og det er også nok for de fleste familier. Lidt mere plads over i Renaults bagagerum på literne, og den må trække lidt mere på krogen. Men ingen af de her to biler har en frunk, altså et sted, hvor det er, du er ude foran under frontklappen.
kan lægge dine ladekabler og andre ting, som man ikke gider at gå og bakse med i bagagerummet. Det er et minus ved begge biler, men sådan er det desværre ikke altid, man kan få til 300.000 kroner. Renaulten her, den har en lidt smart løsning her om foran. Det er, at du kan lade i det offentlige rum med op til 22 kW, og det vil sige, at du rent faktisk kan lade bilen helt op på kun 3 timer, hvor det er, at folkevognen vil bruge 2 gange så lang tid, altså næsten 6 timer for at lade hele batteriet op. Er du hjemme i en almindelig husstand, så vil det tage samme tid at lade batteriet op i begge biler. Designet er spændende på Renault, men en af de ting, der ligesom rammer den, det er sådan nogle som dørhåndtagene, der er sådan lidt besværlige at håndtere. De har sådan nogle mærkelige knapper her på siderne, så nogle gange popper de ud, og så er det okay, andre gange, så skal man lige sidde og bakse lidt med dem for at få dem til at fungere. Hvorimod, når du kommer over på folkevognen, så er det bare dørhåndtag, åben dør. Sådan er det. Kigger vi på økonomien, så er det sådan, at over en 5-årig periode med 100.000 km, så er der 3.000 kroner at spare om året ved at vælge folkevogn. Men vælger du at privatlease, så er det faktisk billigere at vælge Renault i stedet for. Så er du typen, der godt kan lide at privatlease, står lidt skarper herover, har du brug for pladsen og praktikken, så er det måske folkevognen, du skal løbe efter. Om ikke andet, så er det her, vi ender med at give 5 stjerner, hvorimod Renault, den må nøjes med 4.